Så du har ingen traumer og sådan noget? Jo, jo, absolut. Ja, det har jeg. Eller ikke nu, men jeg har da... Altså, i bagagen er der i hvert fald nogle ting, der er ubehageligt, ikke? Ja. Blev kidnappet som... Puh, altså, nu får jeg sådan en svær vejrtrækning, fordi når jeg tænker på det, det går sådan helt... Bliver du ked? Nej, det er okay. Puh, det går bare ind i knoglerne på en, ikke? Fordi ja. Det gør ondt. Men jeg blev bare kidnappet som 5-årig, desværre, af nogle dumme soldater, efter min egen opfattelse, den alder som ung. Det var nogle dumme, grimme mænd, fordi det ledte efter en eller anden mand i boligblokken, hvor vi boede. Og så var jeg den, der var sådan tilfældig barn på vej hjem, op, og så med ned og lege, så tog de mig bare. Pistol i hovedet. Og så skulle bare den mand komme ud, eller så skyder vi det barn. Det var grofuldt. Ja. Hvem reddede dig så? Det var ikke særlig rart, det var der altså ikke. Ej, når jeg tænker på det. Ja, så lad være med at tænke på det. Ja. Er det okay, vi snakker om noget andet? Ja, bestemt. Ja. For nu er du jo et stort barn efterhånden, ikke? Jo. Hvor gammel er du egentlig? Ja, hvor gammel tror jeg? Det kan jeg godt lide. Lidt svært at bedømme. Er det det? Ja, jeg synes, du er lidt svært at bedømme. Synes du det? Ja, fordi du ser så meget anderledes ud. Nå, hvordan er det? For eksempel en mine sønner, ikke? Altså, som hvordan ser dine sønner du? Ikke? Du ser sådan lidt mere anderledes. Anderledes? Er det godt, så er det dårligt? Jamen, jeg synes da, det er spændende. Altså, det, ja. Ja, jeg synes, du ser godt ud. Det vil jeg sige. Der fik jeg lige sådan, wow. Nå, det gør du. Tak skal du have. Jeg vil sige, op, du er, hvad skal jeg sige, du er? Du er, nu kigger jeg dig lige efter i søvne, nu kigger jeg lige på dig. Ja. Du er 34. Ja, 39. Så. 39? Ja. Ej, det skulle man ikke tro, så holder du dig godt. Tusind tak. Det gør tusind du virkelig. Tak. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal sige. Jeg bliver helt mundlam, så nu ryster jeg med kroppen. Før var det på grund af min historie, men nu det her. Har du en kæreste så? Nej. Nej. Jeg har ikke nogen. Du har ingen kæreste? Nej. Har du en kone? Nej, heller ikke. Nej. Jeg bringer tiden meget alene, ikke? Og passer familie og sådan. Jeg har en søster, som er hård. Jeg har en søster. Nå. Med 4 børn. Åh, for søren. Så der har jeg travlt med børn og at være legeunket og besøger dem og bruger meget tit og ofte tid hos dem weekender og sådan. Og min mor tager med. For min mor har jo ikke sin mand. Han er også død. Det er min mand jo. Ja, det er så min far, ikke? Han døde jo rimelig, da jeg var rimelig ung. Jeg var baby, ikke? 6 måneder gammel, der døde min far. Så er han storebror. Han var 16 år gammel. Mm. Tortureret med strøm. Og døde. Ja. Nu må du snart fortælle noget. Ja, det er ikke særlig rart. Nej, det var ikke særlig rart. Jeg tænkte på, at jeg får sådan helt lyst til en smøg nu, fordi der går sådan lidt tung emne over det, eller sådan. Er det, kan jeg godt ryge en smøg herinde? Jeg er lidt ked af at sige det, fordi helst det kan man ryge herinde. Forresten, min vandpipe, er det okay med den? Du skal da smage. Mener du det? Ja, du skal da smage.